Jeg hedder Henrik, og jeg skal undervise jer i matematik og indledende programmering det her semester. Det har jeg glædet mig meget til, og jeg synes, det er et rigtig spændende fag at arbejde med. Lad os få et lille overblik over, hvad kurset egentlig indeholder, og hvordan vi går til det, og så bagefter kan vi gå lidt tættere på nogle af emnerne, vi skal se på. Godt. Det vi skal se på i dag, eller i hvert fald i den her video, det bliver lige først og fremmest det her med at sige velkommen til kurset. Det er det, der ligger heroppe. Jeg tror, jeg var i stand til at tegne. Det er nu. Sådan der. Hvor vi til del skal sige velkommen til faget, og så skal jeg se lidt på, jamen, hvad bliver indholdet af det her fag. Og så kommer der også nogle ekstra videoer omkring tangentlinjer og hvordan man bestemmer hældningen af den, middelværdisætningen og forskellige differentieringsregler. Men det regner med at blive splittet op i separate videoer, så det er lettere at navigere rundt imellem. Godt. Målet med det her kursus, det er, at I studerende skal have en kasse af viden, I kan tage fat i og bruge efterfølgende i jeres uddannelse. Og det er, sådan læser man kursusbeskrivelsen, så har jeg plukket noget ud her. Og det er for eksempel, at den studerende skal kunne noget med at differentiere og integration, og at de skal kunne anvendes andre steder. Man skal kende nogle grundlæggende matematiske funktioner. Det er noget med sinus, cosinus og eksponential funktion og ja, lidt forskelligt andet. Vi skal kunne håndtere og både opstille og løse det, der hedder differentialligninger af både første og anden orden. Og vi skal kende noget til tale- og Maclaurin-rækker. Og jeg skal nok komme ind på, hvad de her ting egentlig dækker over. Og der er også lidt med linære ligningssystemer, matricer og determinanter. Og vi skal være i stand til at bruge det værktøj, der hedder MATLAB. Der er et programmeringssprog, eller programmeringsmiljø for den sags skyld, til at løse forskellige matematiske problemstillinger. MATLAB kommer ikke til at snakke så meget om i dag. Men det skal vi nok nå tilbage til. Godt. Den næste del af kursusbeskrivelsen, det hedder noget med, hvilke færdigheder I skal kunne, eller I skal have efter kurset er gennemført. Og det er groft sagt, at I kan anvende de her matematiske færdigheder, vi har gennemgået i kurset, og bruge det i de andre kurser, I løber ind i. Når I løber ind i problemstillinger, eller hvad det nu kan være. Andre steder, så skal I være i stand til at bruge matematikken som et værktøj. Så skal I til dels være fortrolige med, og I skal selv være i stand til at programmere ting i MATLAB. Og til sidst, så er der også det her med at kombinere og anvende programmeringsteknikker i MATLAB til at løse problemstillinger relateret til både fysiske, mekaniske systemer og elektriske systemer. Så det, der egentlig står her, det er, at I skal være i stand til at bruge den her viden, vi får i faget, uden for faget. Og kompetencer, ja, det er faktisk det samme her. I kunne bruge det, I kommer igennem i kurset, i de øvrige aktiviteter i semesteret. Og det er andre kurser, og det er semesterprojekter, hvad I ellers løber ind i. Det er selvfølgelig også en værktøjskasse, vi skal have fyldt på, som I kan bruge resten af studiet. Hvis vi skal prøve at sætte lidt mere struktur på, hvad vi egentlig kommer til at snakke om, så er kurset delt op i to dele. En matematikdel, som har følgende emner som indhold, og desuden en MATLAB-del, hvor vi ser nærmere på, hvordan vi bruger MATLAB som et programmeringsværktøj. Det får jeg dækket i en separat video. Men lad os lige prøve at se lidt nærmere på nogle eksempler af, hvad de her ting kan bruges til. Eller, det her det er kun listen over det. Jeg kommer til at se på eksempler lige om lidt. Så strukturen på undervisningen. Det bliver lidt noget andet end det, jeg er vant til. Jeg er vant til at holde almindelige forelæsninger, hvor der sidder 70 studerende og hører på. Af hensyn til corona, så er det ikke mulighed i år. Så derfor giver jeg mig kast med de her online forelæsninger. Og den første, det er den, du er ved at se nu. De bliver lagt op
så I kan se dem asynkron, altså så I selv vælger, hvornår I ønsker at se dem. Og forelæsningen kommer til at bestå til dels af nogle videoer, som den I er ved at se nu. Og jeg kan også finde på at lave nogle links til nogle tegneopgaver, hvor jeg beder jer gå ind og tegne en eller anden funktion eller noget andet ind på en bestemt hjemmeside. Det skal I nok få nærmere detaljer om, når vi når dertil. Så ud over selve forelæsningerne, det er jo et 2 timer, det er sådan cirka tager per forelæsningsgang. Den bliver der 2 af om ugen. Så vil der også være 2 gange 2 øvelsestimer per uge. Og det bliver afholdt på campus med fysisk tilstedeværelse. Og igen af hensyn til corona forholdsregler, så er klassen opdelt i 2 hold, hvor vi kommer til at regne opgaver for hvert hold på et bestemt tidspunkt. Og det bliver forhåbentlig sådan, at jeg kan være til stede ved begge hold sammen med en instruktor, så der bliver god mulighed for at få hjælp til de opgaver og spørgsmål, der dukker op undervejs. På et tidspunkt så skal vi også have bedømt det her kursus, der skal gives en karakter for, hvad jeg har fået ud af det. Og hvis vi lige starter bagfra, så slutter kurset med en 4 timers skriftlig eksamen, der både dækker matematikdelen og MATLAB-delen. Og når jeg siger matematikdelen, så tænker jeg på den matematik, vi kan lave med papir og blyant. Altså vi skal ikke bruge nogen spændende matematikprogrammer eller noget andet til det. Det er alt, hvad vi kan gøre udelukkende med papir og blyant, og måske lige en lommeregner til nogle simple ting. Den skriftlige eksamen tæller ca. 80% af den endelige bedømmelse. Og de sidste 20%, det er det, vi kalder tællende aktiviteter. De tæller de her 20%, og de plejer at blive udført sådan, at i matematikdelen, så bliver der en lille test efter hver forelæsning, eller forbindelse med hver forelæsning. Det bliver lidt noget andet i år. Det bliver sikkert en lille test i forbindelse med hver øvelsesgang. Og i løbet af et semester regner med at give omkring 14 stykker, hvor de 10 bedste tæller. På den måde så har I plads til at være væk et par gange på undervisningen, uden at det trækker ned i, hvor meget I får med. Og I har også plads til at have en dårlig dag, hvis der er et eller andet, der lige kløder rundt. Så er det ikke noget, der trækker ned i den vurdering, I får med videre. I MATLAB bliver den tællende aktivitet en form for programmeringsopgave, I bliver stillet. Og jeg finder ud af, hvordan og hvornår det ligger senere på semesteret. Jeg har ikke styr på det præcist endnu. Godt. De bøger, vi skal bruge undervejs i semesteret, det er til dels Calculus af Robert Adams i 9. udgave. Og Advanced Engineering Mathematics. Der kommer til at lægge mere information om dem på Blackboard, når I skal have fat i det eller på ugesedlerne. Godt. Jeg prøver at give jer nogle information om, hvad jeg har af planer for kurset på det, jeg kalder lektionsnoter eller ugesedler. Og jeg sørger for at få lagt en note op per lektion, og mit mål er at få lagt den op cirka en uge i forvejen. Og er jeg bagud med at få lagt ting op, så send gerne en mail, fordi så kan det være, at jeg har glemt det. Så skal jeg få lagt det op hurtigst muligt. Og det, jeg prøver at gennemgå på hver af de her lektionsnoter, det er det, jeg forventer, I laver af forberedelse, inden I begynder på forelæsningen. Nogle gange er der nogle videoer, der skal ses. Nogle gange er der nogle online opgaver, der skal regnes på. Og sådan er der nogle ting, hvor man egentlig får forklaret, jamen, hvad har jeg forventninger til jer, inden I begynder på selve forelæsningsdelen. Derefter så står der også forventet udbytte, altså hvad jeg forventer, I er stand til efter den her uges undervisning eller den her lektion. Og det er altså også når efter I har regnet på regnet øvelserne til de forskellige ting. Og det kan I bruge løbende i semesteret, så hvis jeg ser på hver lektionsnote, I har fået, og når vi har været igennem det hele,
Så gå lige ned og tjek, hvad er det forventede udbytte? Tror I kan det, der lægges op til her? Hvis I kan det, fint, så kan vi gå videre. Hvis ikke I kan det, så er der grund til lige at gå tilbage og få styr på tingene. Godt. Det her kursus, det er berammet til det, vi kalder 10 ECTS point. Det er sådan, at på et helt år, der laver en fuldtidsstuderende det, vi kalder 60 ECTS point. Og regner man lidt på det, så 1 ECTS point svarer til, at I skal bruge ca. 25 timer i studietid på at komme i, eller for at få det. Så 10 ECTS timer, det svarer til ca. 250 timers arbejde, I skal lægge, eller I skal forvente at lægge på det her kursus. De timer, der er sat af til os på klassen per studerende, det er 4 timer om ugen i 4 timer. Eller 4 timer om ugen per uge og i cirka 12 uger. Så alt i alt så har vi omkring 50 timer her. Så fra de der 250 timer, I skal forvente at ligge på kurset, der har vi 50 timer på klassen. Og resten, det vil sige omkring 200 timer, det er altså hjemmearbejde med til dels at se forelæsninger, arbejde med opgaver, læse i bogen, hvad I ellers kan komme i nærheden af. Men det er cirka den mængde indsats, jeg forventer, I lægger i kurset, for at nå derhen til, hvor I gerne skal komme. Så er der et par værktøjer, vi skal være bekendte med her i løbet af kurset. Jeg håber alle sammen, I har stiftet bekendtskab med papir og blyant, fordi det bliver hovedværktøjet her i matematikdelen. Vi skal se på alt, hvad vi kan regne med papir og blyant, eller i hvert fald meget af det, man kan regne med papir og blyant. Og så kommer vi også til at arbejde med noget programmering i det her programmeringssprog, der hedder MATLAB. Ja, så langt så godt. Så det er det, der bliver i fokus, når vi mødes i klassen. Som forberedelse hjemmefra, så ligger der også nogle videoer og nogle opgaver inde på den side, der hedder techvideo.stu.dk. Og den vil jeg lige vise frem til jer. Så lige et øjeblik, så får vi skiftet til der. Så nu har jeg en browser fremme, og så kan jeg skrive techvideo.stu.dk, og så kommer jeg ind på siden. Så langt så godt. Først og fremmest er der lige en opfordring til at logge ind, og klikker I på den, så kan I logge ind med jeres normale SDU-login. Jeg har logget ind tidligere i dag, så siden kan huske, at jeg bliver bare logget direkte ind på den måde. Så er der en oversigt over de kurser, der har lagt materiale op herinde, og den, der er interessant for jer, det er den her EMAIP 2020, så den kan vi gå ind på. Og så har jeg organiseret indholdet til kurset i forskellige blogge. Der er en blog her, der hedder blog 00, som indeholder nogle opgaver, som kan hjælpe jer med at få styr på forudsætningerne for kurset. Det er noget med at lægge brøkker sammen, gange brøkker sammen og håndtere parenteser. Vi kan også lige prøve at gå et skridt tilbage igen. Og så til den her gang, der ligger der blog 1. Der kommer til dels til at ligge videoerne for de her online forelæsninger. Og så kan jeg også have videoer med indbygget opgaver, der ligger hernede. Jeg prøver lige at starte en af dem. Den ser sådan her ud. Og hvis vi bare prøver at starte den, så vil jeg sidde og fortælle og forklare inde i videoen, hvordan man bruger kædereglen i det her tilfælde. Og så på et tidspunkt, så stopper videoen. Jeg står og forklarer et eller andet her. Og så stopper videoen op. Og så siger, hov, inden vi kommer videre, så skal jeg prøve at bruge kædereglen på det her udtryk, hvor vi skriver det her som u af x opløftet i 7. Hvad skal u af x så være? Og så skal man så se, om man kan finde ud af at taste det her udtryk ind. Hvis jeg tror, det bliver noget med 3 gange x plus x, så kan jeg sige tjek svar, og så melder siden tilbage, om det er rigtigt eller forkert.
Hvis baggrunden bliver rød, så er det forkert, og hvis jeg får tastet noget andet ind her, som er tættere på det rigtige svar, med nemlig 3x i anden, så bliver baggrunden grøn, og man har så mulighed for at køre videre. Uanset hvad, så har man faktisk mulighed for at køre videre her, og så vil jeg vise, jamen, hvad er det rigtige svar, og hvordan man kommer frem til det. Men det er en ekstra måde, I kan teste jeres viden omkring et eller andet emne på. Og inde i blokken her, så kan der også være opgaver om forskellige regnestykker, eller hvad man nu kan kalde det. Her er der et eksempel med at man skal bestemme, hvad den afledte af kvadratroden af x i tredje plus x i anden plus 1. Og så kan man så skrive svaret hernede. Og hvis ikke man lige mener, man kan huske det her som udgangspunkt, så kan man få nogle hint, som siger, hov, det første hint her, det bliver, I skal benytte kædereglen, det ser ud på den og den måde. Næste hint, det er så, jamen, hvad skal vi sætte f af x til, og hvad skal vi sætte g af x til, når vi skal anvende kædereglen. Og til sidst, hvis man indsætter, så får man følgende svar, og så er vi faktisk i mål. Man kan så tage svaret her og sætte ind herop. Så på den måde er der forskellige online ting, jeg kan finde på at kaste efter jer. Nogle gange har jeg også fundet videoer, som andre har lagt online, og så ligger de herinde også. Er der nogen af jer, der er nysgerrige, så er I selvfølgelig velkommen til at se på den her del også. Specielt de her Essence of Calculus videoer er rigtig gode visualisering af forskellige emner fra differential- og integralregningen, som vi kommer til at snakke meget om i løbet af kurset. Godt. Lad os hoppe tilbage til slides. Så det var en introduktion til tech-video. Hvad I kommer i nærheden af der. Og jeg har også noget mere til at lægge inde på tech-video, hvor der er et system, hvor jeg kan lægge tegninger ud til, som I så kan tegne på, og jeg så kan se, hvad det er, jeg har gjort undervejs. Og det skal jeg nok forklare, hvordan det bliver brugt også. Godt. Lad os prøve at se lidt nærmere på indholdet af kurset, og hvad det er for nogle ting, jeg forventer, I kan efterfølgende. Og det her, det er sådan udelukkende smagsprøver på kurset, så det er ikke kun det her, I skal kunne til eksamen for at komme godt igennem, men det giver sådan en idé om, hvad er det. Det første, vi skal have fat i, det er noget med at se på funktioner. Så her har vi den her funktion f af x, som er givet ved forskriften herover. Og det vi så skal være i stand til, det er at bestemme blandt andet den afledte, altså det f det x. Jeg skal lige se, om jeg kan få lov til at slette lidt her. Sådan der. Og finde ud af, hvordan det bliver. Og ved at se på strukturen herover, så kan man hive to tal ned foran, og så behold parentesen og sige sinus til x her. Og så skal man så gange med det der inde i parentesen, som så bliver differentieret. Så det bliver noget med et tretal plus sinus bliver til cosinus. Og så har vi differentieret det her udtryk. Og det handler om, at I skal lære at kende de regler, derfor hvordan man differentierer ting. Og så skal I bare være i stand til at anvende dem. Det er sådan primært et håndværk at gøre den del. Lineær algebra, det er et emne i matematikken, der handler om at løse lineære ligningssystemer. Det er det, det er udviklet til, ved at skrive det på det, vi kalder matrixform. Og det er en måde, der er smart at skrive ting op på, hvis man får mange ligninger og mange ubekendte. Og i hånden, jamen, der kan vi godt håndtere sådan fire ligninger og fire ubekendte, eller noget af den stil. Og på computeren kan vi håndtere mange flere ligninger og mange flere ubekendte. Men uanset hvad, så er det praktisk at have skrevet det op ved hjælp af de her teknikker inden for lineær algebra. Jeg har taget et lille eksempel med her, med at man har to ligninger. Den her 2x1 plus 5x2 skal lige være 2. Og det kan totallet herop, kan vi flytte herned.
femtallet her kan komme herhen, og totallet her kunne være herover, når vi skal skrive det op på matrixform. Tilsvarende så kan vi tage den anden ligning herover og sige, jamen minus 4, den skal derned, tretallet, den skal derhen, og minus 30 skal herhen. Så nu har vi skrevet to ligninger, som er skrevet på den form, vi er vant til, med nogle ting, der bliver ganget på de ubekendte, lagt sammen og så lige med en konstant, så har vi skrevet det på matrixform hernede. Umiddelbart så ser det måske ikke ud til, at det bliver meget lettere at håndtere, men vi får nogle metoder til at håndtere det her på en god måde, så det faktisk bliver lettere. Så et af mine yndlingsemner, det er det, der hedder komplekse tal. Og det handler i bund og grund om, at man siger, at vi introducerer et nyt tal, som har den egenskab, at hvis man ganger det med sig selv, så bliver det minus 1. Og det lyder som en mærkelig ting at indføre. Men det viser sig at være utrolig praktisk, når man skal regne på elektriske kredsløb og have den her størrelse. Og det giver os mulighed for at løse nogle ligninger, vi ellers ikke kunne løse. For eksempel den her x i anden plus 3. Inden for de normale tal, vi kender, der kan jeg ikke finde et tal, der gange med sig selv. Og så efterfølgende lægger 3 til, at det så giver 0. Fordi alle de tal, jeg kender inden for de normale reelle tal, gange med sig selv, det bliver til noget, der er 0 eller større. Og så kan jeg ikke lægge 3 til at få noget, der er præcis 0. Men har vi de her imaginære tal til rådighed, de komplekse tal til rådighed, så kan vi faktisk godt løse det her. Ja, integration. Det er noget med at finde arealet under kurver, og der er forskellige former for at få integraler, vi skal være i stand til at håndtere. Der er nogle relativt simple integraler, man kan slå op i en lille integraltabel, og så løse dem ud fra det. Der er noget med, at integration og differentiering, det er præcis det modsatte af hinanden. Eller det er det modsatte af hinanden. Der er nogle integraler, man skal bruge nogle omskrivningsregler for, inden man kan få løst dem pænt. I det her tilfælde bliver der noget med substitutionsmetoden. Og der er også nogle integraler, hvor man skal bruge andre teknikker til det. For eksempel opdeling i partialbrøker. Og det er et eksempel på den nederste her. Så et emne, der kan være utrolig praktisk, når man skal beskrive, hvordan ting ændrer sig over tid, det er differentialligninger. Så dem skal vi også se lidt nærmere på. Og det går groft sagt på, at man har en størrelse, det er tilfælde stor n, som man gerne vil beskrive, hvordan den ændrer sig over tid, det lille t hernede, og så kan man sætte en ligning op for det. Og i det her tilfælde, så er det en differentialligning, der beskriver, hvor meget opløst stof der er inde i et kar her, hvis der er vand, der bliver lidt ned i det, og vi hele tiden tapper noget ud af beholderen, så vi har det samme niveau. Og så skal der være en lille propel, der forblander det her godt sammen. Så stofmængden, der er inde i karret af det her aktive stof, det vil ændres som funktion, eller som ved at følge den her differentialligning. Og N er mængden af aktivt stof, V er volumen af beholderen, og den her V med en prik ovenover, det er volumenflåde, altså hvor meget væske, der løber igennem reaktoren eller beholderen over tid. Og kurven vil se ud noget stil med det her. Til at starte med vil den falde hurtigt, og så bliver det langsommere og langsommere, jo længere vi kommer hen. Godt. Nu nåede vi igennem de forskellige emner i matematikdelen. Jeg håber, det giver sådan et nogenlunde overblik over, hvad det er, vi skal arbejde med. Og ja, så med i næste video, så kommer vi ind på de første ting af det.